Godmorgen alle sammen derude. Dejligt, at I har teamet op her til en halv time, 40 minutters snak omkring boligpolitik. Det er vi meget glade for. Vi har tænkt os at tage en stærk session her til morgen i, som sagt, 40 minutters tid, hvor jeg hedder Kjeld Damsgaard, er direktør i Forsikring og Pension. Prøv at sætte rammen for, hvorfor vi egentlig i pensionsbranchen er ret optaget af boligområdet. Og så har vi nogle rigtig gode gæster med os, hvor vi er så heldige, at professor på Aarhus Universitet, Martin Vignæs Larsen, om små 10 minutters tid, vi ud fra et forskningsmæssigt synspunkt, et videnssynspunkt, prøver at gøre os alle sammen klogere på, hvad det er for nogle udfordringer og muligheder, vi ser ind i. Og derefter så Marker står her ved siden af, Ben Bassen, der er direktør i BL, brancheorganisationen for almene boligselskaber, giver sit perspektiv på, hvad er det for nogle håndtag, vi kan dreje på for at få fremtidssikret vores boligmasse. Webinaret er bygget op på den måde, at I kan stille nogle spørgsmål undervejs, enten til noget af det, jeg siger, noget af det, Martin siger, eller noget af det, Ben siger, og så tager vi og samler det sammen til sidst, hvor vi har måske en 10 minutter kvarters tid, hvor vi prøver at svare efter bedste evne på de spørgsmål, I måtte have. I stiller spørgsmål på den måde, I skriver dem i chatfunktionen, og så samler vi dem sammen og tager dem til sidst. Så det er I meget velkommen til at gøre undervejs. Jeg skal også sige til jer, at vi optager det her, for at vi efterfølgende kan lave små klip fra det, så I er med på det. Nå, hvorfor er det så, vi egentlig har indkaldt til det her webinar? Jamen, det har vi jo gjort, fordi boligpolitik, det er i den grad rykket op på det politiske agenda igen. Vi kan se det i en kommunale valgkamp, vi kan også se det på Christiansborg. Og det hænger jo sammen med, at der sker et skift i vores samfund. Flere forlader landområderne, flytter ind mod byområderne. Det sker over hele landet, i mellemstore byer og i de helt store byer. Og især i universitetsbyerne, der ser vi jo, at boligpriserne stiger ganske betydeligt, og ikke mindst her i Københavnsområdet. Så hvordan kan man håndtere den her stigende efterspørgsel efter boliger, og også få et udbud, der matcher den efterspørgsel? Det er noget af det, vi gerne vil prøve at blive lidt smule klogere på over den næste halve times tid. Og så kan I sidde og tænke, hvorfor er det pensionsbranchen nu læner sig så meget ind i det? Jamen det gør vi jo, fordi vi tror på, at vi er en del af løsningen. Allerede i dag er det sådan, at pensionskasserne har investeret for over 200 milliarder kroner i ejendommen rundt omkring i hele landet. Så vi er en stor investor i at bygge og drifte bygninger over hele landet. Og det gør vi jo, fordi vi investerer jo danskernes hårdt tjente lønkroner, de sparer til pension efter bedste evne, så de kan få den bedst mulige forsørgelse i alderdommen. Og det vi forsøger at gøre, det er jo at finde nogle investeringer, der kan give et langsigtet og stabilt afkast. Og det kan boliginvesteringer. Det koster rigtig mange penge at opføre en ejendom, men så kommer der lejeindtægter over 30, 40, 50 år, som giver en stabil indkomststrøm, der gør, at der kommer godt afkast til pensionsopsparerne. Så man kan sige, at boliginvesteringer, det er egentlig en langsigtet investering, og det rimer rigtig godt på pension, fordi vi er også en langsigtet investor. De unge mennesker, der er i 20'erne, 30'erne, 40'erne, der går jo rigtig mange år, inden de skal have deres penge ud som pension. Så vi er sådan en rigtig stabil, langsigtet investor, der rimer godt på investeringer i bolig, ejendom, byudvikling og sådan et lange, seje samfundsudvikling. Der er det simpelthen et godt match her, og det har vi jo vist ved, at vi nu har for over 200 milliarder kroner investeret i ejendommen over hele landet. Vi ønsker at være en del af løsningen også på at investere yderligere ind i boligmassen fremadrettet. Vi tror på, at det kan gå hånd i hånd, et godt afkast til pensionsopsparerne, og så samtidig være med til at sikre nogle rigtig gode byudviklingsmiljøer rundt omkring i landet. Der er så også bare nogle hurdler, vi skal over for, at det kan lade sig gøre. Vi har set lidt, nogle gange også en kommunale valgkamp, nogle forslag, der handler lidt om, kunne man ikke gøre det med et stoptag. Og nogle af de stoptagsløsninger, der har været, det har jo desværre været noget, der handler lidt om at øge efterspørgselen, altså gøre det nemmere for flere at få en ejerbolig, eller
komme ind på lejeboligmarkedet. Men når man øger efterspørgselen og ikke gør noget med udbuddet, ja, det lyder besnærende at give flere adgang til noget, men det sidste ende ender med, det er bare at presse prisen op. Så vi bliver nødt til at se på den anden del også af ligningen, nemlig udbuddet af boliger. Vi skal have flere boliger det hele taget, de steder, hvor danskerne gerne vil bo. Vi tror på, at det skal have flere boliger af både ejerboliger, almene boliger, lejeboliger, et bredt udsnit af boliger. Så er måske nogle af jer der tænker, jamen hvorfor bygger vi ikke bare noget mere? Altså hvis det nu er en god investering for pensionsselskaberne, borgerne vil gerne have det, se nu bare at komme i gang. Så kan jeg sige, jamen vi bygger jo allerede, og det fortsætter vi med at gøre. Men vi kan også se, over de seneste 2-3 år, der er altså gået ned i tempo. Der bliver bygget færre og færre boliger fra vores sektors side. Og det hænger lidt sammen med, at når renten er kommet lidt op igen, så bliver det også dyrere at bygge. Og samtidig er materialepriser og alt andet også steget. Så samlet set er det blevet dyrere forretning og bygge. Og det betyder jo så også alt andet lige, at lejen kommer til at stige i sidste ende. Hvis vi skal det her til at gå op med, at vi får mere damp under boligbyggeriet, jamen, så har vi 4 konkrete forslag. Det første forslag, vi har på pensionssektorens side, det handler om, at vi skal have smidiggjort de kommunale godkendelser og arbejde med lokale planer, så det bliver nemmere for investorerne at læne sig ind i de her store udviklingsprojekter. Så der er en hel masse, der handler om at gøre det nemmere og mindre bureaukratisk at få adgang til at bygge. Det er det ene forslag. Det andet, det er, at når vi, og det kan Bent jo så udfordre eller sætte mere om, det er, når det gælder det almene boliger. Fordi oftest, når man skal udvikle også som pensionsselskab, så bygger man både noget lejebolig, men også noget almen bolig. Og det almene bolig, jamen der er simpelthen nogle opførelsespriser, nogle maksimum på, hvad det må koste i de store byer. Og det gør det meget svært rent faktisk at få bygget nogle gode boliger. Så vi bliver nødt til at gøre det lidt lov til at gøre det lidt dyrere at bygge de her almene boliger, hvis vi for alvor skal have bygget noget mere. Det tredje forslag, vi har, det er, at vi skal have skabt noget mere fleksibilitet. Måske også tænke nogle helt nye boformer. Hvis vi bare ser syd for grænsen til vores tyske naboer, jamen, så har noget, de kalder byggefællesskaber. Men det er ikke noget, der er udbredt i Danmark. Så vi vil rigtig gerne have nedsat en arbejdsgruppe, der skal prøve at se på, om vi ikke kan tænke nyt i den måde, vi sammensætter vores boligmasse på, og få lavet nogle, det, vi kalder byggefællesskaber. Og i det ligger der også at se på noget, der er nogle helt konkrete benspænd i dag, der gør det svært at lave de her blandede boliger. For eksempel er det sådan, at der er moms på at bygge ejerboliger, men ikke på at bygge udlejning. Så måske man skal gå ind og fjerne det der moms også på ejerdelen, så man gør det mere harmoniseret og gør det lettere at lave de her blandede former. Og det sidste forslag, vi har, det er, at vi skal måske tænke i at få, når nye bydele skal udvikles, kan vi lave nogle bydele, der især kan rumme førstegangskøbere, unge studerende, kan vi lave nogle spændende nye miljøer, der gør det nemmere at komme ind på boligmarkedet. Det tror vi på, at vi kan gøre noget ved, men det kræver igen også, at vi sætter os sammen i nogle nye konstellationer, end vi har gjort før. Så vi har nogle konkrete forslag i forhold til at gøre det nemmere og mere enkelt, men vores største forslag, det går på, at vi skal samarbejde noget mere. Vi skal samarbejde mellem pensionsselskaber, som er investorer, sammen med kommunerne, sammen med staten, sammen med forskellige interessenter i at prøve at få lavet nogle nye blandede boligformer. Men det er noget af det, vi rigtig gerne vil blive klogere på, også i løbet af det her webinar. Og inden jeg får sagt for meget, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil gøre det, at jeg sender bolden til Aarhus, hvor vi har Martin med os. Og Martin, du har lovet at prøve at gøre os en lille smule klogere på, hvad det egentlig er, vi taler om her. Og så er jeg spændt på, Martin, om du kan høre os. Jamen, det kan jeg godt. Kan I høre mig? Det kan vi sagtens. Det er godt. Det er godt. Jeg deler nogle slides her. Kan I se dem? Det kan vi også. Det kan I også. Det er jo boligmarkedet. Det er præcis det, der gør, og det er det, som jeg skal tale lidt om. Og jeg vil sige, at min analyse fra forskerhånd går super meget i spænd med det, som allerede er blevet sagt indtil videre. Men jeg tror lige, jeg vil starte med at træde et skridt tilbage, for ligesom at forstå, hvordan er det, vi er endt. Hvor vi er endt med det her boligmarked, hvor vi alle sammen godt kan se, at der er noget, der grundlæggende set ikke fungerer. Og den fundamentale udfordring, vi har, det er, at vi i Danmark de sidste 30 år har været igennem en fundamental transformation af vores økonomi. Vi er blevet til
et videnssamfund, selvom der er nogle politikere, der ikke nødvendigvis vil kendes ved det. Og det har gjort, at kan man sige, at der er sket en ændring i, hvor at folk helst vil bo, og hvor at folk kan tjene flest penge. Hvor det er gået fra at være særligt inde i de større byer. I Danmark er den største by klart jo København. Det er også det, jeg kalder det lidt sådan en reurbanisering, fordi vi havde ligesom en periode efter en verdenskrig, hvor folk flyttede ud af storbyerne og flyttede til forstederne, men de sidste 30 år er folk i høj grad vendt tilbage. Så der er den her kæmpe ændring i efterspørgslen efter boliger, hvor mange flere i dag efterspørger at bo i København, men også til dels i Aarhus eller i nærheden af de her store arbejdsmarkeder. Men udbuddet af boliger har været usædvanligt træt. Og hvad mener jeg med usædvanligt? Jo, hvis vi sammenligner med tidligere perioder, hvor der har været den her store ændring i, hvor folk gerne vil bo, jamen så kan man se eksempelvis i løbet af urbaniseringen i 1900 til 1930, der byggede man i byen København omkring 180.000 boliger. Da der var den her store opblomstring af forstederne, der byggede man næsten 200.000 boliger over 30 år i forstederne uden for København. Men hvis man ser på, hvad der er blevet bygget i København fra 1995 og så til 2025, de 30 år, jamen så er der kun blevet bygget omkring 70.000 boliger. Og det er grundlæggende det, der er problemet. Det er simpelthen, at vores økonomi har ændret sig, hvor efterspørgselen efter boliger har ændret sig, men vores den boligmæssige geografi har ikke fulgt med. Og det har en masse konsekvenser. Den mest åbenlyse, det er jo, det er svært at få adgang til København, særligt hvis du har en lav indkomst, fordi den øgede efterspørgsel skaber øgede priser og en højere husleje. Men det har også skabt sådan generelt bare en større regional ulighed. Ikke? Vi begynder at tale meget mere om udkants Danmark, fordi der sker det, at alle dem, der ejer boliger inde i København, det er jo delvis pensionskasser, men jo også rigtig mange ganske almindelige mennesker, der ejer boliger. De får kæmpe stigninger i deres formuer, og fordi de får adgang til det her lukrative arbejdsmarked, som er i København, så får de også meget høje indkomster. Så vi ser langsomt bare, at forskellen mellem de rigeste og de fattigste dele af Danmark, den vokser og vokser. Og det, som man normalt, den ventil, der normalt er, som gør, at det problem stopper, nemlig at folk, som ikke har så mange penge, flytter til de rigere områder, jamen det er bare meget svært, fordi der ikke er nok boliger der, hvor at mulighederne er størst. Så nogle af de åbenlyse konsekvenser. Mere indirekte, så har det også haft nogle andre vigtige konsekvenser. For det første, så er der rigtig mange, der pendler, så at sige, for langt eller længere, end de har lyst til, fordi de ikke har råd til at få en bolig tættere på deres arbejdsplads. Det er jo dårligt, hvis man ikke kan lide at pendle. Det tror jeg, de færreste kan lide at pendle langt. Men derudover har det også konsekvenser for miljøet, fordi man brænder meget mere brændstof af, når man skal hen til sit job. Så har det faktisk også været en af forklaringerne på, at vi har fået de her flere lejeboliger. Og det er det, fordi grundlæggende er det blevet så dyrt at bo i København, at vi ikke mener som samfund, at vi kan stå på mål for ligesom at låne penge til enkelte borgere, sådan så de kan købe deres boliger. Så lige nu er det sådan, at hvis jeg har en høj indkomst, så kan det godt være, at jeg kan leje en bolig, som jeg faktisk ikke vil kunne gå ned i banken og købe, fordi banken vil ikke give mig lov til som enkeltperson at låne så mange penge. Så vi har ligesom skabt et boligmarked, hvor nogle boliger er så dyre, at vi kun siger, at det er for risikofyldt egentlig, at selv to personer med en lang videregående uddannelse skal have råd til at eje den. Det skal være nogen, som eksempelvis en pensionskasse eller andre, som er ikke lige så påvirket af, hvis boligpriserne falder lidt. Så dermed kan vi også sige, at det her med, at vi har fået de her flere lejeboliger, det skyldes altså også til dels det her med, at vi har fået de her meget høje priser. Endelig så tror jeg også, at det kan være med til at forklare noget af de problemer, der er med produktivitet i byggesektoren. Fordi at grundlæggende så har byggesektoren skulle indstille sig på at være meget kreativ i forhold til at få lov at bygge. Det vil sige, at de har skulle grundlæggende set blive byggesektoren skulle blive små lobbyister, der er med til at overbevise politikerne om at få lov at bygge, og det gør, at de ikke bare gør det, de er bedst til, med at bygge boliger, men også skal bruge tid på at ansætte folk, som grundlæggende set kan overbevise politikerne om, at de skal have lov at bygge. Så hvad kan vi gøre ved det? Jeg mener, at givet den forskning, der er på området, og hvad vi ser fungere i andre byer,
der bør fokus være på at lette regulering. Det er allerede blevet nævnt det her med rammebeløb for almen boligbyggeri, som gør det meget svært at bygge almen, som jo er den primære måde, vi bygger på, når vi også skal sørge for, at der skal være boliger, som er tilgængelige for kan man sige, middelklassen, lavere middelklasse. Man bør kigge på de her momsregler, som også er med til at skabe nogle skævheder. Men det vigtigste, jeg vil sige, det er at kigge på den måde, man laver og udbygger lokalplaner på. Sådan så det i højere grad bliver, at man har fokus på, at der skal selvfølgelig liberaliseres i den omfang, at der skal gøres plads til flere boliger i omkring København særligt, men også andre steder, hvor boligpriserne stiger. Men også sådan, at det ikke skal være ejendomsudviklere og forsikring og pension, der skal have en Ph.D. i byudvikling for at få lov til at overbevise politikerne om, at der skal bygges mere, men man fra politisk hånd i stedet for at tage mere kontrol og sige, at vi har det her vi det ansvar mod dig, men der skal bygges en masse. Derfor laver vi nogle planer og nogle rammer for det fra politisk hånd, som byggesektoren så kan gå ind i. Ja. Det er imidlertid ikke nødvendigvis det, som de ting, jeg har nævnt her, man får til, hvad man kan gøre, er ikke nødvendigvis det, som er på den politiske menukort lige nu. Mange politikere virker i stedet for, som at de ser løsningen som værende mere regulering. Og jeg synes faktisk, det er lidt frustrerende også nogle gange, når jeg taler med politikerne, det gør jeg også nogle gange, fordi at der taler de meget om, at der er det der boligmarked og markedskræfterne, det er der ligesom, at problemet er skabt. Men når jeg ser på det, jamen, så har vi et marked, hvor at politikerne ellers har sat en prop i udbuddet, og så skyder de skylden for høje priser på markedskræfter og investorer, i stedet for at måske kigge sig selv i spejlet og sige, jamen okay, hvem er det egentlig, som begrænser markedet her i forhold til at cleare og skabe fornuftige priser? Det er i høj grad politikerne selv. Der kan være gode grunde til, at de gør det, i forhold til, at de ved, at der er folkelig modstand i et eller andet omfang mod nybyggeri. Men dermed, jeg tror, det vil være godt, hvis de kunne få en erkendelse af at sige, at det er ligesom det trade-off, der er. Der er enten så bygger vi, får nogle lavere boligpriser, får nogle nye borgere ind, og så gør vi de nuværende borgere lidt sure, eller også må vi leve med de høje boligpriser, og så har vi nogle glade borgere, som ikke skal leve med byggeprojekter i nærheden. Der er nogle forskellige eksempler på det her med regulering, det her med krav om ejerboliger eksempelvis, også det med at gå meget på det her med rækkefølgeplanlægning. Alt muligt, hvor man vil prøve at sætte nye regler op for, hvordan skal det fungere, når man skal bygge, i stedet for at tænke på en anden måde at sige, okay, hvis vi gerne vil have bygget mere effektivt, så skal vi have færre regler for, hvordan der bliver bygget, og så bare skabe rammerne om at få bygget mere. Og der tror jeg, at jeg vil stoppe og sige tak, og så glæder jeg mig også til at høre, hvis der er nogle spørgsmål. Tusind tak, Martin, og det var virkelig skarpt og præcist, og ved, du har jo kæmpe viden på det her område, på det ned koncentreret her på 10 minutter. Det var virkelig godt gået, og at sætte nogle meget skarpe pointer frem. Og nu har både jeg og du, Martin, talt lidt omkring noget med det almene boligområde, noget med den her opførelsespris og rammebeløbet. Måske virkelig skulle lade dig, Bent, så nu står vi sådan og kloger os lidt på dit gebet. Så Bent, vil du ikke prøve at fra jeres perspektiv prøve at tage lidt igennem og sige, hvad mere I der skal til? Jo, det vil jeg rigtig gerne, og tak for muligheden. Der kommer også et par slides her fra mig af. Jeg starter sådan set der, hvor du også, Martin, var, nemlig at tale om boligpolitikken, eller måske nærmere den boligpolitik, som vi ikke har set så meget af, som vi håber på, der kommer om et øjeblik. Der er, set fra den almindelige sektors side, to store ben i den. Det ene, det er storbyfokuset, og det var det, du var inde på. Nemlig, at vi har en situation, når vi ser hovedstadsområdet især, hvor antallet af nyopførte almene boliger over en meget, meget lang periode har været meget, meget lavt. Så faktisk helt historisk lavt. Og som I også har peget på, det du gjort, Kent, det gjorde du også, Martin, det er en af de ting, det er maksimumbeløbet, rammebeløbet, det er simpelthen for lavt, som det er nu. Vi har selv foreslået, at der skal være en stigning på omkring 20%. Så er der nogen, der vil sige, jamen så får man også en stigning i huslejen. Ja, det gør man. Men stadigvæk, når vi ser på de målgrupper, der er i forhold til det almene byggeri, så kan man også tåle den huslejestigning i forhold til det stadigvæk almene byggeri efter sit oprindelige formål, selv når man øger maksimumbeløbet på de 20%.
Samtidig, når vi så også bygger tit med delegerede bygherrer, som pensionskasser og andet, så er det klart, at når vi også taler om rækkefølgeplanlægning, altså det der med, at man skal sikre, at de almene boliger de bliver bygget, så bliver vi jo en træg partner, hvis man ikke snart får reguleret på det her maksimumbeløb, fordi det bliver meget, meget svært at få opført de almene boliger. Så det er en ting, der ligger lige præcis på den flade hånd i forhold til det her storbyfokus. Og det vi kan forstå lige i øjeblikket, det er, at det der er den rigtig store ting, som man taler om, det er i virkeligheden storbyfokuset, men der er faktisk også et fokus uden for de større byer, som man endelig ikke kan glemme. Men bare lige et sekund mere omkring den storbyen. Det vi også taler om lige i øjeblikket, det er boliger til hjemløse, hvor vi har alt for mange hjemløse. Vi har selv kommet med et udspil for adskillige år siden, hvor vi har taget nogle penge fra Landsbyggefonden og sagt, skal vi ikke bruge de penge til at lave nogle særligt billige boliger. Og det er klart, det bliver også bremset af i forhold til maksimumbeløbet, at man simpelthen også har svært ved at opføre de her boliger. Samtidig så har man også nu gennemført en kontanthjælpsreform. Og den er man jo klart ved at komme op på den politiske dagsorden, men nu man kan se, de satser, der er i den, gør det simpelthen svært, uanset hvad vi gør på boligmarkedet, i forhold til at få nogle af de sværeste grupper til at få fodfæste på boligmarkedet og nedbringe hjemløsheden. Tværtimod så har vi en, kan man sige, nærmest rundt i maven over, at vi nok kommer til at se en stigning i hjemløsheden, i stedet for et fald i hjemløsheden. Og der må man som politiker altså også tænke på, hvad er samspillet mellem de overførselsindkomster, man har, og de muligheder, der rent faktisk er på boligmarkedet. Så er der selve det omkring ejerboliger. Man kan planlægge i dag for 25% almene boliger. Vi vil også synes, det kunne være en god idé, hvis man faktisk også havde en mulighed for at kunne planlægge ejerboliger. Når vi laver nogle store transformationer af nogle store byområder, kunne vi også godt tænke os, at der kunne være en mulighed for, at man sagde, okay, så det er faktisk også ejerboliger, der skal være i den her del af det nye boligområde, i stedet for i dag, hvor man faktisk ikke har den mulighed. Det er den storbyfokus, der er lige i øjeblikket omkring hovedstaden. Den er enormt vigtig, men man må heller ikke glemme. Nu tror jeg simpelthen, at jeg er sat ud af funktion. Nå, den kom så. Man må heller ikke glemme resten af landet, og det er det, jeg har sat under overskriften her. Det glemte boligpolitik. Fordi meget af det, vi ser i øjeblikket, som Martin også omtalte, det er jo en urbanisering. Folk de flytter ind til de større byer. Samtidig så har vi også en befolkningssammensætning, hvor når vi er uden for de større byer, så har vi rigtig mange ældre, der bor derude. Også rigtig mange enlige ældre, der bor i vores boligområder. Det, der er nødvendigt, det er også at lave nogle transformationer i de her boligområder, sådan så vi får et større fokus på tilgængelighed, elevatorer, omdannelse af boligområderne, som f.eks. ombygger helt traditionelle boligkarrierer, hvor man måske laver en etage eller to om til bofællesskaber. Det er også væsentligt, at det bliver en del af en kommende boligaftale. Og en boligaftale set fra den almene sektors synspunkt, det er i virkeligheden, hvordan vi kan bruge de midler, som beboerne indbetaler til Landsbyggefonden. Landsbyggefonden bliver jo indbetalt af de almene beboers husleje. Så det vil sige, at det jeg foreslår her, det er ikke, at kommunerne skal bruge flere penge, eller staten skal bruge flere penge. Det er i virkeligheden, at de midler, som beboerne selv indbetaler til Landsbyggefonden, at de bliver sat i spil i forhold til at lave de her transformationer, lave mere tilgængelighed, lave flere bofællesskaber, og så også sundhed. Nu har vi lige haft en stor sundhedsstrukturreform, og den her sundhedsstrukturreform skal jo skabe større nærhed i sundheden i forhold til de mere centrale hospitaler, så få sundheden ud. For eksempel både i landdistrikter og i de mindre byer. Og det er enormt vigtigt. Når vi laver profiler over beboerne i den almene sektor, så kan vi se, at de somatiske sygdomme, der er der simpelthen dobbelt så høj frekvens, som der er på resten af boligmarkedet. Og på de psykiske sygdomme er det endnu højere end det. Og det er jo ikke fordi, man bliver syg af at bo i en almen bolig. Det er jo fordi, at vi løser et socialt problem i samfundet. Dermed så huser vi også dem, der har sundhedsudfordringer. Men de ældre, især når vi bliver ældre og ældre, så kommer der flere og flere sundhedsudfordringer. Hvis vi ikke tænker i det her tilgængelighed, og vi transformerer boligområderne til, at de bliver mere ældrevenlige, og hvis vi ikke tænker i nærhed i sundhed, så vil der simpelthen ske det, at vi kan forstærke en urbanisering, hvor at vi flere og flere er ældre nødt til at flytte ind til de større byer, for de har simpelthen for langt til nogle helt simple behandlingstilbud. Der kan være en stabilisering af en kol eller stabilisering af en diabetes. Derfor har vi også lavet et stort partnerskab sammen med både KL og danske regioner om at få en større grad af nærhed til sundhed. En af de ting, som vi har spillet ud med i forhold til en kommende boligpakke,
det er at sætte en del af Landsbyggefondens midler af til nærhed i sundhed, transformere nogle fælleshuse, så der kunne komme et par klinikker ud i de enkelte boligområder, ikke kun beboere, men også generelt for hele det lokale område, så vi får en mere balanceret regional udvikling. Og så er der også nedrivninger. Det er vi nødt til at se ind i. Når folk flytter ind til de større byer, og der er den her urbanisering, så er der tomme boliger. Vi er nødt til at gøre noget ved det. Vi har nogle områder, når man har tomme boliger, så står det jo simpelthen og lyser. For eksempel, der er et billede her fra Frederikshavn. Vi er nødt til at tage hånd om det her. Noget af det er transformation, så de bliver ældrevenlige, så folk bliver boende i Frederikshavn, også de ældre. Men noget andet af det er fjerne de boliger, der simpelthen ikke er for også finansieret af Landsbyggefonden. Så det her, det er den glemte boligpolitik. Vi taler rigtig meget om hovedstaden. Det er ikke vigtigt. Men det her udvikling i resten af landet er i virkeligheden noget, der fylder rigtig, rigtig meget. Også i den almindelige sektors fokus. På de udsatte områder, vi har boligsociale indsatser. Vi bruger omkring 150 millioner kroner om året på de boligsociale indsatser. Det skal jo fortsætte, også i de kommende år. Det kræver også en boligaftale. Hvad er det, vi laver i de boligsociale indsatser? Det er i høj grad, at børn skal klare sig bedre i skolen, de kommer bedre i uddannelse. Og vi kan se rent faktisk, det virker. Der er billedet af Nina Schmidt her oppe i hjørnet med Reformkommissionen. En af de ting, der blev påpeget i Reformkommissionen, det var jo også, at når man laver den her nye form for velfærdspolitik, som det i virkeligheden er, områdebaseret velfærdspolitik, så kan vi se, det er det, der virker. Der virkelig løfter de allersvageste grupper. Når vi ser Danmark lige i øjeblikket, så er der jo rigtig mange mennesker, der er i arbejde, men vi har stadigvæk nogen, der ikke er det. Og det der med at løfte de allersvageste grupper ind, så de også får en deltagelse af unge mennesker, så de kommer med uddannelse. Der er de her sociale indsatser i virkeligheden rigtig effektive. Også lave sociale effektinvesteringer. Så er der klimaet. Der hørte jeg jo Kent her til morgen snakke om vand i P1 og stormflod. En af de ting, som vi også ser, selvfølgelig i den almindelige sektor, 20% af boligmassen, millioner mennesker, der bor der, det er jo også klimaudfordringer. Og det vi også foreslår i en kommende boligpakke, det er, at Landsbyggefonden skal reservere omkring et par milliarder om året til det her. Og det gør vi på baggrund af, at vi rent faktisk ser de her udfordringer til daglig. Opstigende grundvand, der er strømningsveje, når der kommer ekstrem regn og den slags ting. De her udfordringer her er vi nødt til at tage hånd om, og det er ikke et eller andet med, at vi skal tage hånd om dem i morgen. Vi ser dem allerede i dag, og det presser simpelthen vores investeringer. Så derfor foreslår vi, at ud af en renoveringsramme, som der bare er en large mellem 5 og 6 milliarder om året, som vi foreslår, at den almindelige sektor skal bruge i forhold til Landsbyggefondens midler, som er det samme, som i virkeligheden man har brugt de sidste mange år. Der skal en større andel simpelthen reserveres til klimasikring og vand. Det er fuldstændig nødvendigt. Det var den sidste slide for mig. Jamen, tusind tak, Bent. Og der var så mange spændende pointer her, at hver slide kunne næsten være sit eget webinar. Og det er en glemte boligpolitik. Altså det handler jo om, uanset om man taler København, andre store byer, eller om man taler de små landsbysamfund. Det handler jo om, at alle kan få adgang til en god bolig, der hvor de ønsker at bo, og som også er betalbar. Og lige præcis det med betalbar, hvis man skal bruge nogle af de, der kommer nogle gode kommentarer på chatten undervejs. Og et spørgsmål, der ligger lidt hele tiden der, nu har både Martin, du og jeg jo talt lidt omkring det her rammebeløb på det almene. Og vi taler sådan med sådan et investorperspektiv og meget akademisk perspektiv, og du står som organisation. Der er nogen derude, der tænker, jamen man har jo sat de rammer for, at en almindelig LO-løn kan bo i de her boliger. Så er det ikke bare lidt for nemt bare at køre beløbet op, fordi hvis der ikke nogen har råd til at bo i dem, så er det jo ligegyldigt. Nu ved vi jo heldigvis, hvem der bor i almindelige boliger. Vi har jo meget klar statistik på det. Vi ved præcis, hvad for nogle indkomster folk de har. Også dem, som er de potentielle, der kan flytte ind i de almindelige boliger, ved præcis, hvor høje huslejerne er i det her. Det her med at hæve maksimumbeløbet med 20%, som måske vil give en huslejestigning på mellem 11 og 15%, alt efter i årpriserne de forskellige steder. Det er ikke noget, der vil skabe en forskydning i forhold til den målgruppe, der flytter ind. Og den målgruppe, som der typisk flytter ind, det kan være velfærdsmedarbejderen i storbyen, det kan være pædagogen, det kan være sygeplejersken, det kan være skolelæreren, vil
sagtens har råd til også at kunne betale en husleje, der lige er forøget med de her 10-15%, og stadigvæk have et rådighedsbeløbsår, der er i orden. Så det har vi selvfølgelig siddet og gransket nøje, og det er også derfor, vi siger 20%. Det er også afspejlet selvfølgelig også, hvor meget vi ser, det nævnte også selv, hvor meget vi ser faktisk af byggepriserne og materialpriserne i stedet. Så det er helt vigtigt også for at få bygget de her boliger, ellers så står vi jo bare helt stille. Det er jo en rigtig god pointe at få slået fast, at man rent faktisk kan lave den her rammeforhold på de 20%, og så stadigvæk målgruppen kan have adgang til de boliger. Martin, jeg kunne godt tænke mig at spørge, der kommer også nogle forskellige kommentarer ind. Altså, du siger, at udbuddet i Danmark har været usædvanligt trægt reagerende de senere år. Hvis du med din viden så kigger ud blandt andre lande, er der nogen, der gør det smartere? Er der nogen, vi kan lære af? Fordi en ting er, at vi kan opfinde dybt tallerken selv, men er der nogen, der har et eller andet smart trick derude, der os inspirere af? Jeg tror, i første omgang, så tror jeg, det er vigtigt at sige, at det her det er en udfordring, der er ret generelt, også i andre lande desværre. Altså det er den her udvikling, vi ser i boligpriserne i Danmark, ser vi jo også tilsvarende i Sverige, i England, faktisk også selv i Tyskland, som ellers i mange år ikke har haft de her boligprisstigninger, er de også begyndt at komme i. Så det er en universel udfordring. I høj grad nogle af de steder, hvor man formår at løse det, jamen der kan vi se, at de er enormt aggressive i deres byudviklingspolitik i det omfang, at de enten så de planlægger med rigtig mange boliger, eller de lader markedet, kan man sige, køre lidt for sig selv. Så det ser man eksempelvis i en af de få byer i USA, hvor det lykkedes at have en meget stor befolkningstilvækst, men uden at have en stigning i boligpriserne. Det er i Houston, i Texas i USA. Og der har man bare grundlæggende, der har man ikke nogen lokalplaner. Så der er nogle meget brede rammer for, hvordan man kan få lov at bygge, og hvem der kan få lov at bygge. Det er måske lidt ekstremt at gå helt væk fra lokalplanerne, men nemlig tænke mere i at have en meget aggressiv byudviklingspolitik. Vi kan også se i Danmark, var der i Aarhus faktisk, har man haft succes med det. Det har så ikke været, fordi man har fjernet lokalplanerne, men der har man været meget aktiv at sige, at vi har nogle områder, som vi gerne vil byudvikle. I meget høj grad omkring eksempelvis Aarhus Ø, hvor man har tilføjet rigtig mange lejligheder. Og det har gjort, at det i en periode har været meget lettere, for eksempelvis for studerende, der kom til at finde en bolig, end det er i København, men faktisk også end det er i Odense. Netop fordi, at der bare er så mange nye, der er så mange nye lejligheder. Så jeg tror, at man kan kigge både på nogle internationale og nogle nationale eksempler i forhold til at få den her inspiration. Og der tror jeg, enten så skal man tage meget kraftig styring i forhold til at sige, okay, hvor vil vi gerne have bygget henne? Eller også så skal man træde lidt tilbage og sige, okay, nu lader vi et eller andet sted markedet bestemme lidt, hvor bliver der bygget henne? Og så accepterer vi, at de er med til at træffe nogle af de beslutninger. Så Martin, det du også siger, det er, at der er forskellige veje at gå, men man kommer ikke udenom at se på udbuddet. Altså udbuddet skal op, når efterspørgsel. Altså det er jo det, der er sådan på de omterning i det her. Ikke? Udbuddet skal op, så enten kan du gøre det med nogle aggressive lokalplaner, som du kan aggressivt lyde det, men altså ambitiøst i hvert fald, det er også, at man bruger sætter markedskræfterne i spil. Ja, helt sikkert. Der er ingen vej udenom at øge udbuddet. Ellers så er det bare en stoledans, hvor der bliver nogle andre mennesker, der får de her stole, der er tilbage i byen. Men du kan kun få plads til flere ved at tilføje flere stole. Men Martin, en ting, der også blev nævnt lidt i chatten, det her jo lidt med, at hvis man så skal have mere sådan offensiv lokalplanlægning, jeg tror også, du selv var inde på det, der er jo en trade-off, man sidder derude som lokalpolitiker, at så vil man gerne skaffe nogle gode boliger, nogle flere boliger, og også tiltrække nogle ressourcestærke borgere måske, mangfoldige borgere, der kommer til ens område, men så de eksisterende borgere, de bryder sig jo ikke om det der nybyggeri. Det tager udsigten, og det larmer, og det støjer, og så går det hele måske lidt i stå. Så der er jo lidt det der not my backyard. Vi kender det meget fra vindmøller og solceller osv. Man vil gerne have det, men ikke lige alt for tæt på. Og måske er det samme med de her boliger. Så tænker du, måske man skal have nogle stærkere nationale rammer, der kunne være med til ligesom
at sige, at man lokalt siger, jamen, det bliver vi nødt til, for det har man bestemt inde på Christiansborg. Nogle gange lidt nemmere, der kommer nogle andre, der tager de svære beslutninger. Ja, det har man eksempelvis gjort i Kalifornien. Der er det sådan, at den Kalifornien som stat går ind og laver nogle rammer og siger, jamen I skal nå inden for de næste 5 år, så skal I tilføre så mange bygninger til jeres kommune. Og hvis I ikke har gjort det, jamen så er der nogle sanktioner eller nogle andre ting. Så det kunne man godt forestille sig, at man kunne bygge op. En anden mulighed er at tænke mere over eksempelvis i udligning eller andet, eller i uddeling af transportinfrastrukturmidler og sige, jamen vi vil kun give jer penge til jeres metro eller til jeres projekt der, hvis I også sørger for at få bygget så mange boliger over tid. Så der er nogle instrumenter, der er nogle virkemidler, man godt kan tage fat på her. Ja. Men du skulle se i forhold fra det almene perspektiv, og det synes jeg er virkelig god pointe, du siger, det handler om det sammenhængende boligmarked. Det er både landområderne, det er mellemstore byer og de store byer. Men du tager de store byer, som ligesom er vores vinkling ind her i dag. Hvis der er én ting, og nu har du nævnt det med 20% på rammen, ja. Men er der andet, du tænker, det er lige for Christiansborg, og det kunne man jo åbenlyst gøre for at sætte gang i noget. Man er nødt til at se det i en sammenhæng. Jeg synes, det er lige for, når man har instrumenterne. I nogle af de andre lande, som du også siger, den der internationale udvikling der har man jo rigtig meget financialization, hvor tingene er gået rigtig galt i de større byer. Det kan det også godt gøre i København, hvis man ikke er så bevidst om det, og man står stille alt for længe med at skabe den blandede by. Men den ene ting, det er jo selvfølgelig, at man skal se på byen med, at vi også er i stand til at bygge almene boliger i hovedstadsområdet, sådan den ene ting. Men den anden ting, det er altså også den der urbanisering. Altså for både i de større byer, men også i de mellemstore byer. Hvis vi skal sørge for, at der ikke kommer det her træk ind i forhold til blandt andet ældre, at vi skal også til måske at bygge en helt ny type, altså flere for eksempel ældre boliger end en traditionel slags, fordi vi ikke er i stand til at lave vores renoveringer af de eksisterende boliger, de eksisterende kvarterer, hvor folk de bor i dag, så presser det her jo også i virkeligheden til en urbanisering. Jeg synes faktisk, det ligger på den flade hånd, fordi det, jeg kommer med her og taler om boligpolitik, det er faktisk ikke noget, der koster nogen offentlige penge direkte i forhold til Landsbyggefonds renoveringer, fordi vi har sådan set selv pengene med, så derfor burde det ikke være en svær diskussion at gøre det her. Så også bare tænke på, at når vi taler boligpakke her, så står vi faktisk i en situation, hvor vi nærmest er gået i stå med nye renoveringer. Fordi den sidste boligpakke, der er lavet, den gør, at vi ikke kan beslutte rigtig noget i 2026. Der er der simpelthen disponeret det hele. Så i virkeligheden så står vi relativt stille, og det er en meget unik situation. Så det er sådan set 11 timer, og i forhold til kommunalvalg, der er det også lidt en gåde, at vi ikke er lidt hurtigere i forhold til den her boligpolitik. Fordi når man står ude i de enkelte kommuner, boliger, der står tomme, skal det nedrives? Ja, det er borgmesterne, der er fuldstændig klar på, når de står og kigger på den der boliger, der skal gøres mere ældreegnet. Der ligger rigtig mange gode lokalpolitiske ting i en boligpakke, og det jeg også kalder den glemte boligpolitik. Så jeg tænker bare, altså, jeg har det virkelig sådan, kom i gang. Det er bare så nødvendigt, og vi har sådan set selv penge med. Men det var en meget præcis måde at sige, at der er en brændende platform for at virkelig få gjort noget her. Tiden løber, og der er rigtig mange spørgsmål, jeg gerne vil nå at svare på. Et spørgsmål, vi lige har fået ind, så næsten jeg tænker, jeg selv lige bliver nødt til at holde, det er jo, at der er en af jer, der spørger derude. Altså, hvis vi bygger en hel masse lejeboliger, hvordan undgår vi så det? Det er sådan nogle gennemgangslejeboliger, hvor man bor 1 år eller 2, og så er man videre til det næste, så får man sådan et lidt dødt byområde. Og derfor er det jo også, altså det korte svar er jo derfor, vi gerne vil bygge de her blandede boligområder, og prøve at tænke det ind i en langsigtet byudvikling. Det er jo den måde, vi tror på, at vi kan skabe noget attraktivt bymiljø på den lange bane. Tiden er ved at være gået. Jeg tænker, hvis vi slutter af med, hvad jeg lige får sådan 30 sekunder til lige at give nu sidder jeg på og har lyttet med, som nogle af jer gør jo fra de politiske miljøer. Hvis man så er blevet inspireret af, og Bens brændende platform siger, nu er det nu, hvor skal vi så starte? Hvad kunne man gøre? Martin, du lægger for. Hvad er de 30 sekunders gode råd til politikerne? Jamen, min 30 sekunders gode råd, det er, at man skal sørge for at tænke over, hvad for en by vil vi gerne have om 20 år, der hvor vi er, fordi at boligmarkedet har lange effekter, og være lidt mindre bekymret, selvom det er svært som politiker, være lidt mindre bekymret om, hvad sker de næste 4 år, for det er ikke der,
at jeres boligpolitik kommer til at have en effekt på jeres by. Og så vil jeg tænke meget over at sige, at der er 2 store spørgsmål i forhold til boligpolitik. Det er, hvor mange skal have lov til at bo et bestemt sted, hvor mange boliger skal der være, og så er det, hvem skal have lov til at bo der. Og som lokalpolitikere, der har I primært effekt på, hvor mange, fordi I styrer lokalplanerne. I har mindre mulighed for at påvirke, hvem der præcis får lov at bo der. Det handler noget om regulering nationalt, og noget om hvilke finansmarkeder, der ligesom påvirker det. Så tænk på, jamen, hvor tror vi, at vores kommune står bedst om 20-30 år? Er det ved at prøve at konsolidere os, og få reddet nogle boliger ned, bygge noget, stå fast i de gode byområder, vi har? Eller er det, hvis man er i hovedstadsområdet, er det at bygge mere, og sørge for, at man kan være med til at være en del af løsningen på et stort samfundsproblem, som vi har med, at der ikke er nok boliger i hovedstadsområdet. Tusind tak, Martin. Det var i hvert fald nogle gode perspektiver at tage med. Og Bent, vil du havde 30 sekunder? Ja. Jamen, jeg vil bare sige, at vi siger jo stort set det samme, og det burde jo også for politikerne være sådan lidt at sige, okay, der er faktisk nogle løsninger, som alle peger hen i den samme retning med, at vi skal simpelthen have en blandet by. Så det er den ene ting, og i Danmark har vi faktisk instrumenterne. Nu har vi faktisk en boligkommissær, Dan Jørgensen, der nu skal lave en affordable housing plan. Det man sidder og kigger på europæisk plan, det er, den her model, som vi har i Danmark, hvor vi rent faktisk også har en almen sektor, hvor folk selv sparer op til renovering og sådan noget, kunne man lave det, som man også kigger på i den europæiske investeringsbank og siger, okay, kan vi tage en inspiration her? For vi har jo i Danmark faktisk instrumenterne til at lave denne her boligpolitik. Så det vil være en undladelse synd ikke at hive de stænger, der er, og vi kender, hvad det er for nogle stænger, der skal hives i forhold til at få øget renoveringer. Nu sagde Martin, det her boligpolitik og bypolitik, det er en langsigtet ting. Ja, det er det. Men hvis man for eksempel tog gang nu og så lavede en ramme i forhold til en boligaftale, så vil man jo også meget, meget klart, også i lokalpolitik, kunne sige, at det er faktisk her, der skal renoveres. Det er faktisk her, vi er nødt til at fjerne nogle boliger. Det er faktisk her, vi er nødt til, at vi kan udvikle i forhold til nogle bofællesskaber. Planerne ligger der rent faktisk. I forhold til nærhed i sundhed, der har vi masser af steder, hvor vi faktisk har været ude og tegne sammen med kommunerne på, kunne lave et lokalt sundhedshus, for eksempel tilknytning til et plejecenter. Så projekterne, de er der rent faktisk, og de vil faktisk også bringe til spil i forhold til et kommunalt valg nu. Så derfor, kom i gang. Det er det, der er sådan set mit helt centrale budskab her, fordi at vi har mulighederne, vi har instrumenterne. Det er sådan set bare at rykke frem over jorden. Helst så hurtigt. Men det er jo super positivt budskab at slutte af med, Bent, og så også Martin, du slutter også af med at sige, at der er jo en hel masse, vi kan gøre. Der er noget, man kan gøre lokalpolitisk, noget, man kan gøre nationalt, og både almindelige boliger spiller i hvert fald ind med en masse på BL-siden, en masse konkrete løsninger. Og jeg siger, som pensionssektor, vi er jo langsigtede investor. De investeringer, vi laver nu, de skal jo også gerne kunne stå om 50, 80 og 100 år. Så vi er optaget af at lave noget, der er langsigtet, der rent faktisk holder, og som gavner bredt i samfundet, for ellers er det en dårlig langsigtet investering. Vi håber, I har fået lidt ud af at lytte med her til morgen. Det gik lidt stærkt. Der var rigtig meget, til gengæld var meget komplekst stof. Jeg håber, det giver lidt inspiration. Og hvis I nu har nogle spørgsmål, kommentarer og andet, så ræk endelig ud til os, så vil vi prøve at svare på dem efterfølgende bedst muligt. Men stort tak til dig, Bent, stort tak til dig, Martin, og tak til alle jer, der har lyttet med og vil bruge 3 kvarter her en mandag morgen på at blive lidt klogere på det boligpolitiske. Rigtig god dag til jer alle sammen.